Hej så sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal jeg vise jer, hvad jeg skal have på til en ungdomsfest. Og ja, ungdom, jeg skal til ungdomsfest igen. Men det er ikke på min egen skole, altså min uddannelse eller STU. Det er nemlig på min gamle skole, altså min gamle folkeskole, hvis man kan kalde det. Det var stadigvæk en spidsagenskole. De har også ungdomsfest hvert år, og det gør de her i februar. Det er ikke kun én gang om året. Så. Og de inviterer også dem, der går ud på gængen. Altså hvis de er gået ud efter to år, over tre år, det var det, jeg vil sige, så må de ikke invitere dem mere. Og det er mit tredje år på CSV, så det betyder også, det er tre år siden, jeg er gået ud. Så det her, det er min sidste ungdomsfest, jeg burde invitere til. Hvilket er lidt trist, fordi jeg var ikke med til ungdomsfesten sidste år, fordi der var rigtig travlt dagen op til, og bagefter, eller dagen før og dagen efter, skulle jeg noget. Så det ville blive for til mig, hvor jeg for mig, hvis jeg skulle tre ting på en uge efter hinanden. Så jeg var ikke med sidste år, men jeg var med det første år, hvor jeg havde gået ud. Hvilket var super hyggeligt, og virkelig dejligt at se de andre igen. Se mine venner igen, og så videre. Så jeg glæder mig virkelig meget til at komme ud igen. Selvom der selvfølgelig er nok mange af jæverne, jeg ikke kender så meget, fordi at de fleste af dem, som jeg sådan snakkede mest med og var venner med i de store klasser, det er, de er nok gået ud for ja, nogle år siden, eller måske sidste år. De bruger måske jæverne stadigvæk inviteret, men man ved jo ikke, om de kan komme, fordi de jo nok har travlt, eller det ved jeg ikke. Men det var stadigvæk dejligt at se jerne, og så de jorder, jeg kender, der kommer. Og så bare komme ud på skolen igen, og så bare, ja. Jeg håber, jeg får hils på nogle af de gamle jer, jeg har haft. Det er der, de stadigvæk er derude. Jeg er spændt på, hvor mange der egentlig er derude, jeg stadigvæk kender. Nå, men ikke mere snak om det. Jeg vil vise jer, hvad jeg skal på, fordi, ja, jeg ved ikke, om jeg fik det sagt, men jeg skal det i morgen. Torsdag. Den 7. Jeg glæder mig virkelig meget, som sagt. Så, jeg skal vise jer, hvad jeg skal på. Og jeg vil sige, at det kommer til at minde virkelig meget om, hvad jeg havde på til ungdomsfesten i november, var det vist, på min skole, altså CSV. Jeg kommer til at tage det samme tøj på. Måske skal man gøre den lidt anderledes, om jeg går mit anderledes. Men ellers, så kommer man til at give det samme. Men det er fordi, det er jo en anden skole, og det er nogle andre mennesker, så de har jo ikke set det tøj. Eller det er outfit, så jeg tænker, det kunne jeg godt tage på igen. Og jeg synes, det var meget pænt til mig, og jeg vil gerne være sådan pæn. Så, ja. Nu får jeg lov til at se det. Jeg tager den her på igen. Den er jeg lidt glad for, jeg finder også, det er min fineste tone, jeg har. Den, jeg synes, den er virkelig pæn. Og så har den jo de her snore, som man binder rundt om maven, som gør, at man får en fin form rundt om maven, og den sådan sidder godt på en. Og så er den bare behageligere på, og den har en fin jængde og så videre. Og så har den jo det her fine mønster, og det her hjælp påfærmer, og det her åbning heroppe i, det der sådan viser den, men den er helt åben. Jeg er i hvert fald ret glad for den. Og så nedunder tager jeg bare sorte strømbukser på. Det burde jeg vist bare sorte strømbukser. Og så udover, fordi det jo er en kortærmet, så tager jeg min cowboyjakke på jo, som jeg også sad på der. Så det er fuldstændig samme. Jeg tror, jeg havde sorte strømbukser på også der. Det er bare fuldstændig samme. Men igen, de har jo ikke set det, så det gør jo ikke noget. Ja. Og så smykker. Der er noget af det samme, fordi jeg synes, jeg passer bedst til. Og jeg ved ikke 100% om det ender med at gå med, fordi jeg kan godt nå at skifte mening, når jeg skal til at tage det på i morgen. Det peger jeg at gøre nogle gange. Men jeg tager det, hvor jeg sådan forestiller mig, der passer bedst til, og så skifter jeg måske mening. Og med make-up'en, der er jeg heller ikke 100% sikker. Jeg skal også lige prøve mig lidt frem. Det er jeg jo næsten lige købt lidt mere nyt make-up, hvor jeg også lige skal sådan jer det at kende om det. Så. Jeg er spændt på, om jeg hovedet når det hele, fordi festen starter, hvad var det, 17.30, eller var det 16.30? Det kan jeg ikke huske. Så jeg har lidt travlt, for jeg er hjemme ved 14.30 tiden. Så
tror jeg det er. Så jeg har sådan cirka 2 timer til at gøre mig kaj. Så det var irriterende, men jeg håber, så finder, at jeg når det. Og nok med make-up'en, jeg er mest nervøs for. Jeg må lige finde ud af med make-up. Jeg ved, han er ikke helt med hår. Det kan jeg lige se, jeg ikke har fundet frem med, hvad jeg skal gøre med mit hår. Men jeg tror bare, at børn, jeg var en simpel morsyre med at ikke sætte det over sådan, op sådan her. Med måske en lysorganastik. Det mangler jeg ikke at finde, men yes. Nu er så smykkerne, ikke mere snak. Jeg snakker for meget. Med øreringen, tænker jeg bare, at det bliver dem her. Sådan fin, hvide, synd øreringen. Og handskede. Og både den her sommerfugen, den havde jeg vist også på til festen på CSV. Det er fordi, den jo er lyserød. Og der er også et lyserødt på tonen, så det passer fint sammen. Og så den her, fordi ja, jeg synes bare, det er fint. Jeg overvejede også, at jeg skulle tage en af mine hverdagssmykker på. Den kan jeg ikke se lige nu, fordi jeg har brugt min trøje, for det er ikke sådan her megafonen. Men jeg ved ikke, om jeg ender med at tage nogle af dem på. Jeg vil ikke tage for mange på, Henrik. Det er igen, jeg må lige prøve mig frem. Og så tager jeg det her hjertearmbånd på. Som også er rigtig fint. Jeg vil gerne have en armbånd på, men de sådan hjemmegjort pærne armbånd, jeg har, de er for store til mig. Og så havde jeg et lysårigt et der. Det er desværre for stort til mig, så jeg tager det der på. Og så tager jeg de her 2 ringe på, som jeg har fået af Brian i en slags julegave, kan man godt kende det. Det er de 2, der sidder bedst på mine fingre, synes jeg, også er pænest. Nej, jo, de andre synes også pæne, men de sidder bare ikke så godt på mig, fordi de er juicere. Men de her, de sidder bedst på mine fingre, synes jeg. Så dem tager jeg. Men det var det ene, at det... Og ja, jeg har ikke lige fået en stik til hår, men jeg regner bare med, at jeg er sådan en tørt her. Det behøver ikke være så pænt. Eller, ja. Jeg kan være så... Ja, besværende at jæve, fordi det må gerne være en nem forsyre. Og den forsyre, der er nem at jæve. Så tror jeg, jeg finder en lyserød stik, som sagt. Jeg ved ikke, om jeg skal tage et hårbånd på også. Det må I finde ud af. Men ja, så med make-up'en, der er jeg også i tvivl. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg går til ungdomsfesten på CSV med make-up. Fordi jeg har vist ikke noget lyserødt mascara. Eller ikke mascara, hvad hedder det? Øjenskygge. Så jeg havde taget en stor nok gråt på. Nå, det må jeg finde ud af. Jeg skal nok tage billeder. Der var også på, jeg burde nok også tage billeder af mig selv. Og så skal jeg nok tage billeder til festen. Og så på fredagen, der kommer en video op, hvor jeg snakker om festen. Så det kan jeg glæde jer til. Jeg glæder mig også til, at til finde at komme til festen. Og jeg glæder mig til, at vi når at filme videoen og snakke om den. Fordi, ja, som sagt, jeg har ikke været derude i over et år. Jeg har ikke set mine venner derude i et over et år. Så jeg har skrevet med 2 af mine venner derudefra, som er gået ud senere end mig, meget senere end mig. Måske endda først går ud til sommer. Men ja, og de kommer til festen i morgen, så dem gider jeg mig sindssygt meget til at se. Dem har jeg ikke snakket med i lang tid, og dem gider jeg mig til at se igen og snakke med og så videre. Så finder jeg også jægerne, hvis der er nogen af mine gamle jæger. Det kunne også være sindssygt fedt, hvis der var det. Jeg kan i hvert fald huske, at min første ungdomsfest, der var der mange, der kom hen til mig og sagde, hej Sofie, Jensen, vil jeg se dig, hvordan går du på din nye skole, og så videre. Der var næsten lige startet på CSV, jo. Og så videre. Det synes jeg var meget sjovt rart at se det med. Endda nogen af mine helt gamle jæger, jeg havde i de mindre klasser, kunne genkende mig. Eller, nu var det ikke så, måske så meget der, efter jeg var stoppet og startede på CSV, men I ved, altså nu vil jeg sige, der skete meget mere min udvikling nu, hvis man tænker på, da jeg var til festen i 21, jeg tror faktisk næsten var 22, til nu, sådan cirka 2 år efter, hvor jeg, mit udstilling har forandret så meget, jeg også min personlighed og sådan noget, tøjstil, så videre. Men de burde jo kunne kende mig, det håber jeg ikke. Men ja, ikke mere snak om det. Jeg har vist ikke mere sådan det ene andet, end jeg bare kunne blive ved med at snakke om, hvor meget jeg gider mig. Men det vil også blive for meget, hvis jeg kunne snakke om det. Men hvis I kunne give den her video, må I meget gerne smide den et like, især hvis jeg også gider jer til at høre om festen. Jeg gider mig virkelig meget til at komme til den, som jeg har sagt mange gange nu.
Og ellers, hvis du er ny og ikke har abonneret til min kanal endnu, så er det en meget god idé at gå ned og abonnere til min kanal, støtte mig og gør mig rigtig glad. Og det gør også sådan, at du nemmere kan finde videoer og ses på de første, og det gør sådan, du meget hurtigere kan se dem osv. Og det er gratis at abonnere, og du kan altid fortryde, så du kan lide mine videoer af Jivan. Ellers så ses vi på fredag til videoen, hvor jeg snakker om festen. Og send os, hvor I har en fortsat god dag, og håber på, at I får har haft en god dag. Og så tusind tak for en jeres støtte og kærlighed og kommentarer og likes og så videre, det med at virkelig taknemmelig for, og jeg håber, at vi fortsætter med at finde med for at se med, at ja, give støtte og kærlighed og så videre, at det betyder rigtig meget for mig, når jeg gør det. Og ellers så må I have det godt. Vær sød med hinanden, skriv pænt og snak pænt og pas rigtig godt på hinanden. Så vi ses. Hej hej, I det bedste. Jeg elsker jer. Hej hej. Vi ses. God dag.